Jeg vil starte med at vise jer, hvordan at man former dejen til et hævekurvsbrød. Nu skal der gerne noget mel på bordet, og det er fordi, vi spiser jo også med øjnene. Hvis vi lægger dej på bordet, og den får lov til at blive flænset og se mærkelig ud, så er det altså ikke lige så smukt, som det vi gerne vil have, at det skal være. Dejen den bliver løsnet rundt i kanten, og så skræver man den lige så forsigtigt ud på bordet. Jeg sørger altid for, at skålen den er rigtig ren. Det sparer på opvasken. Når den ligger her, folder jeg den først og fremmest til en pølse. Og så vender jeg den rundt og deler den i 3 lige store stykker. Hvert stykke spænder jeg så op til en kugle, for at give dejen den ekstra spændstighed, der skal til, for at den får en flot opbagning, når den kommer ind i ovnen. Sørg hele tiden for, at det er dejen, I bevæger, og ikke jer, der bevæger jer rundt om dejen. På den måde har I meget mere kontrol. Når så kuglerne er rigtig godt spændstige, så vælger du, om du vil lave et aflangt brød eller et rundt brød. Jeg har her en hævekurv, der er drysset med mel, sådan at dejen ikke hænger fast i. Det er rigtig vigtigt. Hvis du er bange for, at din dej den hænger fast i, så kan du lægge et klæde i, men ellers så burde det være nok med mel. Jeg spænder lige dejen op en sidste gang, inden jeg lægger den i hævekurven. Det aflange brød foregår på næsten samme måde, bortset fra, at jeg sørger for at give dejen en indre styrke. Sådan. Hurtighævet dej er meget nemmere at forme, som man vil, i forhold til en langtidshævet dej. Den langtidshævede dej, den bliver mere klistret, og man kan derfor også med fordel bare hælde den ud på bordet og stikke den ud. Jeg skal vise jer nu, hvordan. Masser af mel på bordet. Det er rigtig vigtigt. Sådan en dej, der løber en lille smule, den må ikke løbe ud over bordkanten. Jeg bruger stadigvæk min dejskraber hele tiden til at have kontrol over dejen. Og så vipper jeg dejen lige så forsigtigt ud. Sådan der. Så ligger den der stor og blød og lækker. Fuld af luft. Jeg rører kun ganske let ved den, for jeg vil gerne beholde al luften inde i dejen. Og så skærer jeg den igen med min dejskraber. Og sætter dem over på pladen med god mellemrum eller god afstand mellem bollerne, for de vokser en hel del, når de kommer i ovnen. Sådan en dej som den her, den skal ikke efterhæves særlig længe. Hævekurvsbrødene, som vi har håndteret og spændt op, de må gerne efterhæve endda et stykke tid. Men sådan nogle boller her, som i forvejen er en lille smule slappe, de skal næsten mere eller mindre direkte i ovnen. I stedet for at stikke din langtidshævede dej ud, så kan du faktisk også forme dem til rigtig fine boller. Det gør du ved først at tage noget vand på hænderne, og så nappe stykker af dej af, som du så med dine våde hænder spænder op til boller. Det gør man selvfølgelig lige så forsigtigt og hurtigt, så man stadigvæk holder en masse af den der gode luft inde i bollerne. Og det, der er fordelen med den her måde at gøre det på, er, at du kan drysse en rigtig masse lækker drys ovenpå.
De andre boller de bliver rigtig flotte med mel på. Her der får du igen muligheden for at variere. Jeg synes, det er vigtigt, at man husker, at brød er mangfoldigt, men stadigvæk så kan jeg altså med den samme dej komme enormt langt. Ved bare at ændre drysset en lille smule på toppen, eller den måde, de er formet og foldet på, så er det noget helt andet, der kommer ud af ovnen. Så nap og fold og spænd op. Så nogle boller som dem her, de skal efterhæve en lille smule længere end dem, der bare bliver stukket ud. Og det skal de selvfølgelig, fordi vi igen har været i gang med at håndtere dejen. Men når man snakker efterhævning, så er det rigtig vigtigt, at I altid husker på, at efterhævning det er ikke noget, man stiller sit ur efter. Efterhævning det er noget, man konstaterer, om brøden er klar til at komme i ovnen ved at mærke på dem eller kigge med sine øjne. Man kan aldrig stille æggeuret til en efterhævning.